nemlig, og man kan hvis det skal være til på sådan. Ja, lige præcis. Ja, man kan jo nærmest sige hjemme. Rigsdagsledelse start nummer 5, Kim Christian Andersen, Tony F. Freiborg, start nummer 6, Jesper Lind Rasmussen, start nummer 7, Morten Hartmann Hassan. Og så kunne man komme igen næste år. Christina Andersen og Bisho Højgaard sluttede med en karakter på 7,5, og med et fradrag på 0,6 får de karakteren 6,9 i 72,7. Ja, det er det. Jeg har kun mig selv at tage højde for, og også synligt på en sofa-ting. Jeg så andre ting på den selv også. Tony Freigaard efter at være duet og har karaktererne som morfar og afledet af Tony Høggaard. Det var straks ned til start nummer 6, Jesper Lind Rasmussen og Kikan, start nummer 7, Morten Hartmann og start nummer 8, Katrine Nielsen holder sig klar. Kim Christian Andersen får sin karakter på 8,0 i 72,82.